Se, der er pølsekum. Andreas, så er lige mit kødder. Okay, nu Jo. Sådan. Så. Ja, men... Eller lige jeg er 3 tilbage, jeg tror, du når hele vejen op. Ikke? Ja, det der, du har Jeg har pøller her. Jeg ser på den nu. Kom med den. Du har nødt til at stå og pøller med det der. Don't go any further. Kom nu på pølserne. Prøv at vente. Hvis du optager video, så vil jeg gerne bøves. Jeg optager video lige nu, så skal du skynde dig. P, gider du sætte den herovre? Ja, det var... Fucking tøsebøvs. Ja, det var. Prøv at Gider vente. du sætte den herovre? Jeg har filmet lige noget andet. Nej, pølserne. Okay, jo, det er så fedt, det fik jeg det Store skuldre, som jeg gerne. Jeg har ikke set en år endnu. Jamen, det er bare vigtigt at finde ud af, at det er Hvad mener du, man kan se dem endnu? Der har ikke været nogen år i de afsnit, jeg har set. Kom du for Men jeg elsker det første. Jeg elsker det første afsnit. Ved I, hvad det hedder? Roast do it from behind. Det er rigtigt. Og de gør det så meget. Ja, de kommer til. Og afsnit 2 hedder Pirate Booty. Nå, hvad er det i afsnit? Ja, der er 5 afsnit. Den der Roast do it from behind, den har jeg altid hørt. Den har jeg hørt et sted fra. Jeg har hørt lavet en film over det. Den er fandme gammel. Ja, Roast do it from behind. Andreas, så skal det være nu. De gør det. Nej, jeg vil ikke. Okay, fair nok. Nej, ikke lige nu. Jeg tror, inde på det der World of Rage, der kommer en god sag hjemmeside der. Der er moderatoren, eller admin. Skål, drenge og piger ved bordet. Hun har sådan en t-shirt. Nej, du gør det. Nej, vi skal lave fælles skål. Ja, det vil jeg jo gerne. Stikke et enkelt stykke kød på den. Hallo. Skål! Skål. Skål, han banker. Nej, der er ikke slukket. Skål. Nej, der er ikke. Jeg skal lige have noget mere. Du spiller rolig ud, så jeg skal ned og blus. Det er godt, det er på kogen. Nej, tak, Marie. Vi kan have... Lilla? Den er glitter. Ja, blå. Glitterrød. Ja, jeg elsker jo glitterrød, jo. Der kommer blod. Det er blod. Der står i sofaen, så vil ikke gøre det.